Katrine Goldschmidt på Mester Rubino. Nini Hertz skuffer på Kentina. Kajen Faber på Scheitern. Lotte Holm på Heartbreaker. Næst sidst Jan Plenge på Flying Cavalla. Hvad? Er du okay? Ja, ja. Lige et øjeblik. Katrine Goldschmidt på Mester Rubino. Mester Rubino? Jeg var til Hubertusjagt i går. Det er fantastisk stemmeopvarmning, det må jeg sige. Særligt på ponyerne, de unge mennesker, de havde nogle vanvittige ting. Camilla Hartvig Nielsen på Majdondown. Anna Hyllested Andersen på Molly. Kastanja Kilpatrick på Cassius. Næst sidst Mathilde Ejde Liberot på Parsifal. Ha! Ha! Altså. Det er også nogle voldsomme navne, det er. Ja, det er nogle vanvittige navne. Kastanja Kilpatrick på Cassius. Hvad? Hvad? Kastanja? Altså, jeg sidder... Kastanja Kilpatrick på Cassius. Katrine Goldschmidt på Mester Rubino, hende der redde ind i manden. Det var hende, der redde manden ned. Hun kom ind som nummer et. Så du det, eller hvad? Jeg stod lige ved siden af. Hold da det giver altså noget af en dum lyd, når sådan en mand bliver reddet ned af en fuldblodshest i galop. Det kan jeg godt sige dig. Hvad med kongefamilien? De så det, det var forfærdeligt for alle de børn der. Jeg fik der. Stor respekt for mig. Nå, stor hvorfor? Respekt for mig. Fordi hun holdt sig kun selv for øjnene. Børnene stod og kloede, og det kan jeg godt lide. Det er en hærdning af de unge prinser og prinsesser, som ikke får sådan nogle skavat. Burde vi gå over og holde dem for øjnene, hvis der var nogen, der skulle? Nej. Hvorfor ikke det? Hvis hun ikke selv har lyst til at se det, fair nok. Men børnene skal se. Børnene skal se en official blive reddet ned. Og få en stor flænge i hovedet. Og ved du hvad? Også til stor ære, for dem skal jeg sige, at de modsat til mange af de andre ikke filmede det. Men en stor del af folk, der stod altså, bare og filmede det? Ja. Ja, det er altså... Men altså, når du først har været til Hubertusjagten, så kan man godt forstå, hvorfor der var noget, der hed Colosseum engang. Altså, de huder og skriger, når der folk falder i magasindammen. Sådan er det bare. Men det var vel også der, du stod? Ja, ja. Nå, men jeg synes da, det var fantastisk at se en mand blive reddet ned i fuld galop. Så er altså, du vel ikke bedre end de andre, jo? Virkelig... Jeg filmede det da ikke. Jeg filmede altså, det fra min indre nethænge. Jeg filmede det fra min indre nethænge. Men altså, man kan lige forestille sig de her store slag i middelalderen, hvordan kavaleriet kommer ned, og så bare, altså... Jordet folk ned, simpelthen. Ja, man kan godt han, det var som en kludedukke, der blev skudt hen af jorden i dyrehaven. Ja. Katrine Goldschmidt på Mester Rubino, Nina Hertz skuffer på Quintina. Er du... Nini Hertz. Nini Hertz skuffler på Quintina, Karin Faber på Scheitern, Lotte Holm på Heartbreaker, næste sidst Jan Plenge på Cavalla. Flying Cavalla. Ja, det er godt. Ja. Kastanja Kilpatrick på Cassius. Ja, nu har Kastanja Kilpatrick. Kastanja Kilpatrick på Cassius. Nummer 3. Pony. All right. Er du... Camilla Hartvig Nielsen på Mike Dunbarn. Anna Hylsted Andersen på Molly. Den er jo nem nok. Den er svær, den her. Kastanja Kilpatrick på Cassius. Den kan altså noget. Nå. Ja, vi tager nogle nyheder, og så går vi direkte over i kulturkanølen. Yes. Og nu... Live fra Radio 24/7 studio i København. Her er den korte radioavis med Kirsten Birgit Schütz-Krets Hørsholm. Direktør stopper den letbane, der ikke var. Direktør for den letbane, der ikke var.